Hej alle sammen. Den her video, den bliver nok ikke særlig lang. Det er fordi, at jeg vil bare lige fortælle mig, at jeg laver en ekstra kanal på et tidspunkt, når jeg får min telefon. Så den kommer til at hedde Mester Sonne. Bare Mester Sonne. Så der vil jeg lave, når jeg får den. Den bliver nok 9. Så vil jeg prøve på at få den ud på en ekstra kanal. Fordi jeg har med min far, min mor faktisk skilt, så har jeg en softgun. Jeg aner ikke hvorfor jeg valgte at købe sådan en. Jeg tænkte bare, det kunne være sjovt at have en. Og ja, som sagt, jeg kan godt lide softguns. Så jeg er sådan en standard gateway. Jeg lyddæmper. Det er ikke særlig hardcore-lagt. Men ja. Så og så har jeg faktisk også købt, hvad det hedder, 5.000 kugler. De der små plastikkugler. Dem har jeg købt 5.000 af. Og det hele blev til 170 kroner. Det er mindre end jeg kan købe en softgun fra. Men jeg havde faktisk tænkt mig, at jeg kunne lave en video på et tidspunkt med det. Eller nok. Og der. Det bliver der bare med min almindelige Sony. Ja, det bliver det nok. Ja, det bliver det. Så altså, det var lidt af den her video. Men der er noget, I skal vide. Jeg faktisk et lille trommesæt lige der. Det er ikke om I kan se det. Gider mit kamera lige fokusere. Yep. Der. Så keyboard her på min søster Sasha. Lige der inde bag, og der står en lille guitar. Jeg vil bare lige vise jer, hvordan jeg spiller lidt. Godt. Ja, lidt. Jeg skal stå, hvor den kan stå. Rent faktisk. Okay, det lå lidt sådan besvær. Eller sådan noget. Ja, jeg stiller den lige stort rum. Så har vi lige min trommeslager. Den har 37 tilbage. What? Det er en, jeg faktisk lærte fra min grandfætter. Skal vi se. Undskyld mig lige et øjeblik, men jeg skal lige lukke mit værelse. Mit værelse der. Au. Sådan. Så det er fikset. Ja. Jeg har så meget skidt her, så jeg kan ikke finde ud af at røre ved skidtet. Det er noget, jeg rent faktisk skal øve mig på.
ind på kameraet. Det må jeg vel sige, at jeg lige gjorde det. Men det er noget andet.